Leder du efter nye lejere til et tomt kontorlokale, så lad mig vise, hvor enkelt det er blevet at finde nye leads med Tembi. For at komme i gang, klikker jeg på vores smartfilter i hjørnet, indtaster adressen på min ejendom, hvor jeg har et tomt kontorlokale. Da kontoret passer til virksomheder med op til 36 personer, vil jeg her filtrere min søgning efter virksomheder med 20-45 ansatte. Det er her magien sker. Tembi har udviklet en machine learning model, der beregner sandsynligheden for, hvilke virksomheder, der flytter inden for det næste år, og rangerer dem fra lavest, hvilket er virksomheder, som har en lav sandsynlighed for at flytte, til højest. På kortet kan jeg nu se min ejendom, og alle de virksomheder i området med en meget høj sandsynlighed for at flytte. Zoom ud og find flere virksomheder i andre områder, der måske også kan være på udkig efter nye lokaler. For at få adgang til flere oplysninger omkring den enkelte virksomhed, så klik på pin her og se alle tilgængelige data, lige fra finansielle oplysninger til bygningsdata og meget mere. Og her er din targetliste. Tilføj virksomhederne til din liste og begynd at opbygge relationer med virksomheder, inden de har truffet beslutningen om at flytte.